Yep. Nej, ikke nu. Jeg skal lige den her ud. Ja, hiv! Og vi skubber den. Yes. Tre! Så siger vi, hold jer! Hey. To, tre, nu! Vi mister den afsted. Og vær hele tiden ude for faldlinjen af bommen her, ikke? Ja. Hele tiden træk ud til siderne. Ja. Ja, hey, langsomt, meget langsomt nu. Lille smule mere. Ja, 1, 2, 3, langsomt. Ja. Yes. Op i bakken. I skal gå den der vej. Ja. Og det virker så godt ud. Yep. Ja, det virker. Ja. Sådan. Så kommer den. Yes. Ander. Ja. Okay. Det er fint nok. Bare skub. Det er fint nok. Det er jeres låne. Der ligger en stor. Hold opad. Nej, opad. Jeg kan helst lidt mere opad, tror jeg. Hvad så mere? Fingre. 2. 3. Ja. 3. Yes.